Med den første slesvigske krig i 1848 kommer den danske menige soldat pludselig ind i billedkunsten. I forrige århundrede var det især officererne, det var generalerne, som fik malet et portræt. På det tidspunkt der er soldater egentlig nogen, man ynker. Det er nogle stakler, folk, der lever sådan i udkanten af samfundet. Men med krigen begynder soldaterne at få et helt andet ry. De bliver sat i felten, og de viser sig faktisk som effektive. Og for første gang i kunsthistorien, der træder denne her mand, en konkret mand i form af en soldat, ind i billedkunsten. Han får et ansigt, han får en rolle, og han viser sig som handlekraftig. Soldaten blev det her samlede billede på nationen. I 1848, da første slesvigske krig udbryder, er der ikke særlig mange danskere, der er bevidste om, at de er danskere. De refererer mest til og forholder sig mest til det lokale, men danskhed er ikke noget, man debatterer. Det er ikke noget, man særligt forholder sig til. Det ændrer sig fuldstændig med krigen. Med krigen så bliver der sat fokus på, hvad er det, vi kæmper for? Jamen, det er for Danmark som nation. Hvem er det, vi kæmper for? Jamen, det er for danskerne som folk. Hvad er det, vi har af en fælles kultur? Hvilket sprog har vi? Og her var der nogle stærke politiske kræfter, der søgte at vække sådan en nationalfølelse i folket. Og der fik soldaten, eller de her soldaterbilleder, en meget vigtig betydning. Størstedelen af den danske befolkning havde en relation til en soldat. De var pårørende på den ene eller den anden måde. Og derfor var det et meget nemt billede at forholde sig til. Soldaten bliver hyldet først i digte og sange, og så efterhånden også i billeder. Og det er alt fra små, billige, hurtigt lavede tryk, der bliver solgt på gader og stræder, til rigtig store, meget fornemme malerier i udstillingssalen. I billedkunsten er det jo et helt særligt type soldaterbillede, vi bliver præsenteret for. Den danske soldat, der repræsenterer Danmark, og som kæmper frejdigt og modigt og uden at kny. En, der tager sin skæbne på sig for fællesskabet. Kunstnerne har en interesse i at lave den her form for billeder, det man senere hen vil kalde propaganda, fordi de skal sælge deres kunstværker, de skal have bestillinger, og dem, der har pengene til at købe kunstværker, det er politikerne, det er de velhavende folk i byerne, og de er alle sammen interesseret i den nationale sag. Myten om landsoldaten som en, der er kæk og frejdig, jævn og modig, den kommer til at skygge for alle de andre ubehagelige og tvetydige sider, der også er ved at deltage i krig og ved at være i konflikt. Mange af de danske soldater har ikke valgt at være soldat. De er blevet sendt ud på slagmarken som værnepligtige. Og mange af dem kommer også hjem fra krigene med forskellige former for men, psykiske og fysiske. En del får amputerede lemmer, men mange har også usynlige handicaps, der kommer til at påvirke dem resten af livet. Vi er jo på et tidspunkt i historien, hvor man ikke har noget beredskab til at gribe de her soldater, der kommer hjem med de her usynlige sår, psykiske ar på kroppen efter krig. Den slags er ikke noget, man typisk viser i billeder. Det er ikke noget, man laver sange om. Om man er soldat midt i 1800-tallet eller soldat i 2024, så er der rigtig meget, som man har til fælles hen over århundrederne. Der er nogle af de samme sorger, bekymringer og udfordringer. En udstilling, som er historisk og handler om billeder fra 1800-tallet, har altså relevans for os i dag, fordi det berører nogle af de samme temaer. Men her til er det også godt at have tænkt lidt på afstand, for at få et perspektiv på, hvordan har vi det egentlig i dag? Er vi blevet bedre til at tage imod veteraner, der vender hjem? Er vi blevet bedre til at tale om og måske også lindre de pårørendes sorg? Er kunsten fra 1800-tallet måske på nogle punkter et forbillede? Eller er der i virkeligheden nogle blinde punkter, vi kan få øje på i dag, vi også kan bruge til at diskutere vores egen situation?